Hvordan er det, vi kommer ind i den her celle? Det er det, vi I really don't know. Åh, min ryg. Men det kan være dejligt ved. Ja. Vault Hunter. Good to finally meet you in person. Hell of a job fighting through those bloodshots. Oh no. This will just take a second. Commander of Crime Raiders. Eller hvad? Står Commander of Crimson Raiders. Crimson Raiders. Lige meget, det er Crime Raiders. Lige meget bedre. Ja. Han bliver kidnappet nu. I see. Åh, oh, så skader jeg mig selv. Nej, nej, ikke glad. Grimt, der er sådan et stort hul. Nå, nu kan man gå igennem. Lige skal du ud nogle mulighederne. Kom nu. Tak. Okay. Jeg tror bare, vi smutter videre. Hallo? Kan du huske det her sted? Ja. Der er filmrobotter. Det er meget væk, men ja, jeg var også pænt glad for, at han ikke sendte Will Wilhelm. Kan du huske ham, Mathias? Ja. Har du problemer? Nej. Jeg er bare lige i gang med at vælge våben og sådan noget sjovt. Nå, ja. Det har vi jo også masser af tid til. Og lige sælge lidt, og skal lige sgu meget få noget lyd igen. Sådan. Jeg ser ikke mikro granater. Så prøver vi den der i stedet. Slap af, den ser syg ud.
Skal bare til, når du kommer videre, ikke? Jo. Jeg klarer den fint. Nu klarer jeg den ikke fint længere. Ja, i hvert fald nu. Skide godt, for nu har jeg ikke mere ammo. Det går meget bedre end sidste gang, synes jeg allerede. Mm. Så er det min robot. Åh ja, den kunne man også bare sætte ind midt i det hele for at åbne. Ja, det synes jeg. Nå, okay, nu troede jeg lige, at jeg skulle til at være glad. Åh, jeg kan ikke se nogen badass loader. Åh, jeg kan godt se badass loaderen. Og den skal jeg ned og lege med. Jeg har lige dræbt en. En badass loader? Ja. Fedt. Nå, ikke så... Nej, det hedder så ikke. Den hedder noget andet så. Nu har jeg dræbt en badass loader. Med hjælp for dig. Ja. Tror jeg. Tror på det? Ja. En kombination af tror og håber. Ja. Gunloader. I like my robot. I understand why. Prøv at tænke ud, hvis vi begge to havde været den klasse der. Slap af. Det ville være overpowered. Det ville være sygt overpowered. Måske var det så også blevet nerfed lidt. Bare en okay. Lille tanke. Explosion loader. Kan du hjælpe? Eller er det helt muligt? Nå, sorry, sorry. Det er helt ondt. Og hvad havde Saxos så lavet en film for rappelleposten? Okay. Ja, vi skulle lige rappelle et par meter. Ja. Sådan 36. Ved for et tårn i Odense. Så kommer man hen, så siger man, så tænker man, det er sikkert bare den lokale klatreklub deroppe og rappelle i det der tårn. Kommer man hen til næste del af posten. På med udstyret. Hvorfor? Ja, hvad tror I? I skal op og rappelle. Stod man sådan lidt. Saxos, et løb. Det havde jeg ikke lige helt troet på, men fedt.
Nå, det er derfor, jeg får skadet bagfra. Hvorfor? Der stod en gunloader bag mig. Nu er vi der næsten. Ja, yeah, der er vi. Hvordan kommer vi over her? Hvor skal vi over? Hvorfor er du derovre? Jamen, skal vi ikke derovre? Nej. Nå. Se på stjernen. Ah, det er her vi er. Yeah. Jeg vil egentlig gerne have en flere skud. Skal vi... Tænker jeg. Det kan vi ikke. Og jeg overgår ikke at gå hele vejen tilbage. Okay. Skød min med strøm. Hvis det ikke den var langdistance også. Hvad skal du se? Sådan, så kig den i stykker. Ja, og jeg prøver lige at se den. Ja, kan den er helt sindssyg. Nej, jeg klarer den. Det er godt. Oh fuck. Prøv lige at tænke på, hvor hurtigt vi klarede den her. Ja, hvor sidste mange gang problemer vi havde sidste gang. Ja, vi døde bare en million milliard gange. Ja. Hvordan det badass loader. Åh, det er vildt det her. Dejligt. Level up. De er ikke engang tæt på. Jo, men ikke tæt nok. Der er sgu da et i det magasin. Hvad helvede. Nå, okay. Hvor lang tid vil de lige blive ved med at sende de der badass loader efter os? Godt spørgsmål. Ja, så gik jeg level. Sådan. Der ligger bare bunker og robotter over det hele, ja. Allerede Café 8. Hvor badass var vi lige. Nu skal vi nok Wilhelm. Wilhelm. Oh yeah. Hvor er der hernede? Nå. Jo, jeg kan ikke lukke dernede. For helvede. Så vil du bare lukke mig nede. Ja da. Åh, oh, der var mange goodies der. Yeah. Er noget, der er noget værd overhovedet? Er den der noget værd? Åh. Oh. Du tager den bare. Nej, det er den ikke. Ja. Så skal vi til Sanctuary. Det er sjovt, at han er kommet så hurtigt til Sanctuary. Jeg tror, han har også en fast travel. Ja. Jeg tror, jeg ramte forkert. Så det er godt, du har sat den. Chips. Mhm. Det er dejligt. Ja. Åh, oh, kunne være, man lige skulle gå op i eller noget. Ja, den der. Jeg tror, jeg bliver nødt til at slutte nu. Nå. Ja. Jamen, så ses vel næste gang, vi filmer. Bum, bum, bum. Ja. Jo. Radio!
Radio. Ups. Nå, vi ses. Ses.